Ja, men jeg tror, jeg vil byde velkommen til Svend, som er kommet den lange vej fra Kram. Meget travlt herre, men han er meget svær at få fat i. Men det lykkedes at få dig til, at jeg synes ikke, vi vil lave lys, selvom vi ikke er ret meget. I dag den 15. januar, og vi er taget over i KKIC, hvor Aktiv Coop har inviteret en rigtig slotsejer på besøg. Og det er dig, Svend Brodersen, nede fra Gram Slot. Jeg synes, når jeg har hørt det her foredrag, at det lyder som om, du er en blanding af en forretningsmand og en idealist. Og det startede allerede, da du var 11 år. Jeg synes lige, du skal have lov at fortælle vores seere, hvad du startede ud med. Jo, men det er rigtigt. Det var faktisk pigernes landslejr i Frederikshavn, og det regnede hele tiden. Og jeg tænkte, okay, er jeg lidt frisk, så kan jeg lave en god forretning ved at købe en masse slik i pausen og sælge til de andre, der ikke gad at stå i regnvejr en halv time. Og i løbet af de der 14 dage, vi var på lejr, der tjente jeg faktisk 1000 kroner til en ny cykel. Men alle mine middagspauser, de gik med at stå i regnvejr, hvor de andre lå hjemme i soveposen, så alle var glade. Ja. Og du fortsatte succesen som 12-årig? Ja, men lige præcis da den første knald, den arvede jeg efter min storesøster, og det gik jo godt. Jeg satte den i stand og fik den solgt, og så gik det ellers i gang med min mor. Hun kørte med mig ud og hentede knalder der i en gul avis. Og inden jeg fyldte 16, ja, der tror jeg, jeg havde haft 35 forskellige knalder der, og havde sat dem i stand og solgt dem. Så det der med at drive forretning og tro på ideen, det har min mor og far altid bakket mig op i. Ja, det skal jeg love for de har været med på det, og ikke sagt, hvad er det for nogle skøre idéer, du har? Lige præcis, og sådan var det jo at vokse op ude på landet og på en gård, hvor selvstændighedskulturen, det var den, vi levede på. Dem, der tager et initiativ, de får det sjovt, og de får skabt nogle resultater. Så kom nu i gang. Mange spørger nogle gange, når de kommer ned og kigger til os dernede, nu er det gået 10 år siden, vi flyttede ned på Gram Slot, hvor de siger, jamen, puha, er I ikke glade for, nu er snart ved at være ved vejs ende? Så siger jeg, det ville da jo være en forfærdelig situation at komme i, hvis det lige pludselig det hele det var færdigt, og vi ikke skulle mere. Ja, du havde fire ord, som blev sagt flere gange. Se muligheder, grib chancen. Ja, lige præcis. At man lærer sig selv, at det er op til en selv at se alle de fantastiske muligheder, man har. Men det vigtigste i dagens Danmark, det er nok, at rigtig mange, de tør ikke gribe chancen. Ja. Man er blevet lidt tryghedsnarkoman, man har gået så meget i skole, at der er jeg nok sådan lidt mere risikovillig, og kom nu. Så kommer det, der skiller 95% fra. Det er så, om man tør gribe ud efter de her muligheder, som man ser. Fordi det, der så tit og ofte sker, det er, når der kommer en mulighed for, at man kunne gøre noget, man ikke gjorde i går. Ja, så opstår den situation jo, hvis ellers skemaet er helt fyldt, at nu skal man til at vælge noget, man gjorde i går fra. Fordi der måske ikke er plads til både at gøre det, man gjorde i går, og så gøre det nye. Men da du er omkring 40 år, kan jeg regne ud fra foredraget her, der får du alligevel en vild idé. Du var jo egentlig gået ind i politik, men det fik en brat ende på grund af familien. Ja, men min kone drillede mig lidt med nogle gange, om vi nu ikke skulle være noget mere sammen. Og der så jeg så et par dage efter en annonce i avisen, hvor et gammelt slot, der havde stået tomt i 25 år, det var sat til salg. Og så spurgte jeg, om hun mente det, at vi skulle være mere sammen. Jo, da, jamen, så synes jeg, at vi skal købe et slot, sagde jeg til hende. Og så, det gav et lille give i hende, men så kørte vi ned og kiggede på det, og så opstod i drømmen jo om at få det her liv, hvor vi er sammen 24 timer i døgnet, og vi prøver at skabe noget helt specielt. Så det har været fantastisk 10 år, vi har haft på Gram Slot. Og der var tre ting, der fyldte mit liv. Det var en dejlig familie, stort økologisk landbrug med en masse køer, og så politik. Og hvis der ikke var plads til det hele, ja, så var der i hvert fald to ting, der ikke kunne siges fra til. Det var familien og landbruget, det er mig, og det er det, der fylder rigtig meget. Så hvis der skulle skilles noget fra, så ville det være politik. Men alle, der ser det her, de har jo kørt den lange forklaring om, hvor man stamper 100 millioner op fra. Nej. Det har været en sej en. Ja, men det har det jo været, ikke? Fordi de første 90, det var jo bare til at købe for, og så skulle vi jo i gang med at investere. Og det har jo også været en kæmpe udfordring midt i finanskrisen at få skaffet de midler, der skal til. Og vi har også måtte tænke nyt, og vi ejer Gram Slot sammen med nogle fantastiske medejere i dag, som gør, at vi kan udvikle Gram Slot, fordi vi er nogen, der står sammen om at drive Gram Slot. Og der kan man sige, at det er en ny måde at tænke et landbrug på, at man ikke nødvendigvis skal eje det hele selv, men at vi er
nogen, der kan hjælpe hinanden med at få tingene til at ske. Og så tænkte vi, måske kunne vi egentlig få meget mere indflydelse ved at lave sådan et eksempel på at forandre verden den lille smule, som vi gerne vil, ved at vise, at det kan lade sig gøre, frem for at stå i en nyhedssal og skændes med en socialdemokrat eller en anden venstremand eller et eller andet. Så det blev egentlig det, som vi hele tiden egentlig var. Det er et eksempel, smagt måske flytter meget mere. Og her vil vi gerne bruge vores liv på at tage sådan en fuldstændig øde herre, hvor der står tom i 25 år, hvor folk egentlig kigger til den anden side af stranden, når de kører forbi, og vise, at ved at vende skilten om, og have nogle klare holdninger, nogle klare værdier, jamen så kunne vi skabe liv sådan en gammel herre, hvor ikke bare for herregårdens egen skyld, men også for området, og vise, at den her vej, den er sjov, den er bæredygtig, og man kan faktisk leve af det. Så det blev egentlig det, der blev vores lille drøm, da vi kørte hjem og ledte fra på Sande, så siger til mig, hold fast, det er spændende, siger hun. Så det vil jeg rigtig gerne være med til. Nu vil jeg ind på det andet, du også er, nemlig idealist. Mm. For du har nogle idéer med byen og med landbruget. Ja, men det er da helt klart, at jeg har været i politik, og min kone er også en kvinde med nogle klare grundholdninger. Vi vil jo gerne påvirke verden en lille smule, og derfor prøver vi jo med Gram Slot at lave et eksempel på, at ting kan rent faktisk lade sig gøre. Vi vil gerne vise, at det at drive økologisk landbrug, det er den rigtige vej frem. Vi mener, at alt dansk landbrug skal lægges om til økologisk drift. Vi mener det med, at der står velkommen til i stedet for adgang forbudt, det er den rigtige vej for Gram Slot og for Gram By. Fordi det skaber faktisk en hel masse dynamik i omkring det sted, hvor vi bor, hvor nye mennesker flytter til. 120.000 turister sidste år kom til Gram Slot, 70 nye arbejdspladser. Så det er jo også en form for ideologi, at man tror på de ting, der er på stedet. Og hvis man sætter fokus på det og de holdninger, som man har, ja, så kan man faktisk skabe vækst, uanset hvor man er henne. Og det har altså resulteret i, at vi i dag driver økologisk landbrug med 2.100 hektar, med 650 malkører alene i landbruget. Og så regner om, at så er der over 20 fuldtidsansatte i landbruget. Vi har 120.000 gæster. Vi har 35 hotelværelser nu, restaurant, 5 kokker, fuldtidsansat, lejerskole, julemarked, havemesse, rigtig mange forskellige konferencekurser, weekend ophold, hvor folk kommer til Gram Slot og er en del af Gram Slot. Jeg tror, vi har 650 rundvisninger om året. Vi producerer over 30.000 varer hver eneste dag, der står Gram Slot på, og sælges i dag med 1.000 over hele landet. Og fra at være et slot, der faktisk viste ryggen mod omverdenen, så vil I gerne trække folk til, og I har også kulturelle tilbud. Ja. Altså det er jo præcis det, vi synes er fantastisk, at sådan et sted, som vi har jo et væld af forskellige udendørs og indendørs rum, som kan bruges, og vi holder vel 20-30 koncerter om året. De største er jo Kim Larsen hver sommer med 8.500 gæster på græsplænen, ikke? Men det er jo også et julemarked med over 20.000 gæster, ikke? Til små intime koncerter i caféen en gang imellem, så det er jo et væld af forskellige aktiviteter. Og man kan bo hos jer? Ja, vi har godt 30 hotelværelser nu, så for 870 kroner kan man komme på weekendophold på Gram Slot og få lidt godt at spise og en rundvisning i vinkælderen og en hel masse andre ting. Jamen, det var da et godt reklamefremstød, du lige så chancen for lige nu. Hvad laver vi lige nu? Det her med Rema 1000, det er noget, vi samarbejder, og der er rigtig mange måder, vi samarbejder med Rema 1000 på. Alle deres elever kommer altid med til os. De har der mange kurser ved os. Vi tager ud og laver vennedemonstrationer, vi udvikler nye produkter sammen. Der er rigtig mange steder, hvor vi hjælper hinanden. Der er busser helt fra Nordjylland med 1.000 kunder, som kører til Gram Slot, ligesom vi førhen kørte til Tyskland og handlede, så kørte til Gram Slot. Det er fantastisk. Og så har I et godt samarbejde med Rema. Jeg har hørt, at de har en stor del af jeres aktier, eller hvad? Ja. Det har de jo fået, fordi at vi lavede jo et helt unikt samarbejde med Rema 1000, om at de er de eneste, der sælger varer for Gram Slot. Og derfor er vi så tæt forbundet, at de i dag jo også ejer en stor del af aktierne, ikke? Også i Gram Slot. Og det betyder jo, at vi er jo sammen om at skabe det her fantastiske projekt til gavn for Gram og Gram Slot, men også til gavn for alle de kunder over hele Danmark, som kan købe nogle helt specielle varer hver eneste dag. I dag er jo en fantastisk dag, vil jeg sige, lige inden jeg flyttede herovre. Fordi i aften, inden kl. 12, der skal jeg nemlig sende et estimat for, hvordan 2017 er gået, fordi at nu er vi jo medarbejdere, som er sådan en stor koncern, og inden den 15. senest, der skal de have tallene, som de kan lægge alle de der tal i, alle de der virksomheder sammen og sende. Så jeg lover altid, at
inden 15 er gået, der har jeg et estimat, og nu er det jo så januar, så nu har vi et estimat fra 2017, og min regnskabsfirma sidder så og laver det nu, så skal jeg lige skrive noget, når jeg kommer. Og i år, der kommer vi igennem og kommer ud med det rigtige overskud på næsten 6 millioner kroner. Nu ved jeg, at du har travlt, for du skal hjem, og var det et regnskab, du skal kigge det igennem inden kl. 12 i aften? Ja, der er jo altid lige lidt, der skal gøre. Så. Men du var optimistisk? Ja, fordi nu har vi været der 10 år, og nu kan man sige, nu vi har da kunne lave positive resultater hver eneste år, men nu har vi fået en størrelse, hvor vi for alvor kan vise, at det ikke bare er en drøm, men at det også kan hænge sammen, når vi kommer ud med et rigtig fint regnskab i år. Og det betyder jo, at det vi gerne vil vise, nemlig at man kan have det sjovt, man kan gøre det bæredygtigt, og man kan tjene penge samtidig. Det er faktisk det, vi når i mål med det her regnskab. Så jeg glæder mig til at trykke på knappen, så bestyrelsen kan se udkast til regnskabet, når jeg kommer hjem. Vi har haft det sjovt, det kan folk jo se. Vi trives med det, ikke? Vi gør det hele økologisk. Det er Danmarks største økologisk landbrug. Vi har også håndværkere arbejder på gammeldags principper. Vi har 6-8 mennesker i virksomhedspraktik, der tager socialt ansvar. Vi har 13 elever ansat, og så tjener vi faktisk også penge. Prøv lige at fortælle den sjove historie til vores seer med din datter, der bliver spurgt af Svend Skipper, Gitte Nørbys mand, om noget til en gang, de var på besøg. Ja, vi sad og snakkede efter en koncert og fik lidt natmad, og vores børn er jo altid ombord, når der er nogle spændende mennesker. Og Emilie, der var 8 år på det tidspunkt, hun sidder også, og Svend Skipper er jo en fantastisk person, og han sidder og snakker lidt med Emilie, og så spørger han lidt for at få lidt, sådan lidt ekstra viden. Hvad, Emilie, din far, han arbejder der vist rigtig meget, gør han ikke det? Og lille Emilie, hun kigger op og siger, nej, min far, han har slet ikke noget arbejde, han er hjemme hele dagen, siger hun så. Og så tænker jeg bare, hvis det bare er en lille smule sandhed i det, at hun oplever, at hendes far er hjemme, jamen så meget af det, vi gerne vil med Gramslot, det lykkes. Så ved siden af den store maskine, du har der, der har du altså også et tid til familien nu. Jamen det prioriterer vi at have, men jeg vil også sige, at min kone gør rigtig meget for familien og sørger for, at det hele hænger sammen. Fordi vi har mange gøremål, og uden hende, så kunne vi ikke alt det, som vi kan. Fordi hun er så god til at få alt det der med familien til at lykkes. Det lyder som det levende liv, du i drømte om. Det er det også. Man er i gang, og man er på vej, og det er enormt spændende. Det har været rigtig dejligt at høre om det hele i dag. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Fordi det, jeg har oplevet, det er, at hvis man vil noget, og man vil meget, så er det både en mere sikker vej, men det er også en meget sjovere vej, hvis man er åben, og man har lyst, og man virkelig vil samarbejde. Og de bedste at samarbejde med, det er dem, der får rigtig meget ud af at samarbejde med. Det er ikke dem, hvor du snyder dem og tænker, ah, så får jeg mest af kagen, og så sidder de tilbage. De samarbejder kun en enkelt gang. Du skal finde nogen, som for alvor tænker, hvor var det godt, jeg kom til at samarbejde med Svend og Gramslot, fordi det fik jeg meget ud af personligt eller med virksomheden. Så man skal hele tiden tænke i, at samarbejde er kun godt samarbejde, hvis dem, man samarbejder med, de også synes, det er godt. Tak for det.